Ja, og netop hurtigt internet er forudsætningen for, at børn og unge uden for de store byer også kan blive lige så dygtige på det digitale område, som man kan i storbyerne. Næste skridt er så, at de skal lære at programmere. I denne uge er det Computer Science Education Week på flere folkeskoler rundt om i landet, og det betyder, at eleverne skal lære at programmere og skrive koder, der blandt andet skal bruges til at lave hjemmesider, computerspil og apps. Og Katrine Bøjesen, du befinder dig ude på Parkvejens skole i Odder. Hvordan foregår det der? Jamen her sidder 6. A simpelthen i computerlokalet og er i fuld gang med grundlæggende programmering. Og der handler det altså om at finde ud af, hvordan det, der sker inde på computerskærmen, hvordan får man i det hele taget det til at ske. Og det gør de altså ved hjælp af sådan nogle små computerspil. Og Bastian, hvad er det, du sidder og laver her? Altså, jeg er i gang med at sidde og få den her zombie til at skulle tegne de her gårdstreger ved hjælp af at sige, hvor mange grader og hvor langt den skal bevæge sig. Og hvordan gør du så det? Altså det gør man inde på den her hjemmeside, der hedder Hour of Code, hvor du så kan lægge nogle forskellige blokke ind og få den til, hvor du så kan ændre for eksempel 100 pixels frem eller et eller andet, eller hvad du nu vil få den til at gøre. Og så gør den det så, når du siger, at den skal. Og må vi se, hvordan det fungerer? Ja. Så drejer den så og tegner tingene, indtil den så er tegnet færdig. Og så vandt du? Ja. Men som du er IT-vejleder her på skolen og også lærer. Altså, hvorfor er I med i det her? Vi er med i det her projekt, fordi at jeg mener, det er enormt vigtigt, at børnene også lærer at forholde sig til, at vi lever i en verden, der bliver mere og mere digital. De er digitale forbrugere, men de skal også lære at forstå, hvad det er, der foregår. Ligesom de skal lære dansk for at kunne skrive og læse, så skal de også lære noget omkring programmering, fordi på den måde kan de også være med til at forstå og analysere og gennemskue, hvad der sker, og så også selv lave noget. Og det er netop den der kreative proces nu her, hvor de sidder og arbejder med nogle for små blokke, de sætter sammen, så de faktisk kan få den til at ske noget på skærmen her. Det er det, der optager dem rigtig meget. Hvorfor er det vigtigt for eleverne? Hvorfor det er vigtigt for eleverne? For ellers så bliver man jo bare en blind forbruger, der bare forbruger de digitale medier. Hvis man ikke forstår at analysere dem og skabe selv, så bliver livet kedeligt. Men så noget med koder og sådan noget, det kan jo godt lyde lidt nørdet for nogen. Er det det? Ja, det er det første gang. Men sådan er det jo også, hvis man skal lære kinesisk, så fatter man jo heller ikke en meter af det, før man begynder at forstå det og pille fra hinanden. Og sådan er det også med programmering. Det skal man lære. Det er ligesom et nyt sprog, man bare skal lære. Men sådan er matematiksproget jo også. Det er også et nyt sprog, og tysk og fransk, det skal man jo også lære. Nu er det jo små computerspil, de sidder ved her. Men hvad er det, man kan bruge det her programmering til? Jamen det programmering, det kan man jo bruge. I første omgang er det til at lave små spil. Vi har nogle andre øvelser, hvor det er hjemmesider, man skal lave, eller hvor man skal lave andre små ting, der sker på computerskærmen. Så det er bare en del af det at lære at programmere. Men mange af de der ting, der går igen, det er den samme måde, man bygger op på en skærm, med at man tager nogle små dele, nogle små sætninger og sætter dem efter hinanden, og så læser computeren den nedad. Og det er den forståelse, de skal få, børnene, for, at når vi skal lave et eller andet, så må vi dele det op i små sekvenser, tage nogle små trin, et trin ad gangen, og efterhånden så bygger vi op trin for trin, det vi gerne vil have, der skal ske på computerskærmen. Kan alle lære det? Ja, det tror jeg godt. Men de kan i hvert fald lære nogle små grundlæggende ting, og om ikke andet, så gør det værktøj, vi arbejder med, det gør det mere visuelt, og det er nemmere at se, hvad det egentlig er, vi laver. Så børnene kan få en forståelse for det. For her skal de ikke sidde og passe på kommaer og parenteser. Det er bare små leveklodser, de ligger under hinanden. Tak skal du have. Selv tak.